Hej, Benjamin Breil fra Cirkus Big. Jeg skal lære dig at lave ballondyr, og i dag skal vi lave en kanin eller en påskehar, hvis det er den tid på året. Til det vil jeg typisk vælge en lyserød eller en hvid. Ikke fordi der findes lyserøde kaniner, men det er ligesom bare sådan blevet en kaninfarve af en årsag, jeg ikke kan forklare. Når jeg puster op til en kanin, så puster jeg den næsten lige så højt op, eller langt op som til svanen. Jeg har dut, der svarer til ja, en lille pegefinger, som ikke er blevet pustet op. Det hele det handler om proportioner, det her. Det ved vi. Det har vi jo set i de andre videoer. Så kaninens næse, den er meget lille. Jeg laver en lille næse, sådan her. Kaninens ører er jo meget store, og så laver jeg lige sådan en split her, så holder jeg ud i enden. Lægger den op ved siden her. Laver et split og lukker igen. Så har jeg lavet lange ører, lille næse. Så laver jeg en lille hals og lange ben. Sådan her. Så laver jeg en mellemlang krop. Sådan her. Og det sidste her, der trykker lige det sidste ud, sådan der, og så laver jeg en cirkel som bagben. Så forbenene er altså med split, og bagbenene er uden split. Så tager jeg nu forbenene og propper dem ned i hullet her i bagbenene. Sådan her. Så har du en rigtig, rigtig sød kanin. Rigtig god fornøjelse. Mit navn er Benjamin Breit. Jeg er direktør i Cirkus Big. Og hvis du kunne lide, hvad du så her, så like og subscribe på kanalen. Jeg håber, vi ses.